Hi, Vloggen! Hi, Vloggen! Come on! Fuck, et morgenfjes at have. Hej, Vloggen, og velkommen til den her vlog! I dag er det torsdag. Klokken er 10:17 sharp, og jeg sidder lige her med mit overtøj på, fordi jeg faktisk er på vej ud af døren meget snart, fordi at jeg skal til Lystrup i dag. Og hvis I har fulgt med i noget tid, ved I godt, at jeg har boet i Lystrup og kommer faktisk fra Lystrup også. Grunden til, at jeg skal til Lystrup i dag, det er, fordi mig og Sudi, vi skal hjem og besøge Emma. Eller også så skal vi på sådan en lokal café, som vi altid var på, som hedder LCF. Og hvis I får Lystrup, så ved I udmærket godt, hvad det er for en. Det er lorte hver dag. Det er så ikke mig. Marie skal vokse sine ben og hendes armhuler, og det trænger de vist nok til, har jeg set forleden dag i min video. I må have en pissefed dag. Hej hej, Nagrete. Jeg tænkte på, om vi havde nogle glas egentlig her. Det her det er mit, tror jeg. Jeg skal have noget vand. Jeg er på vej ned til bussen nu. Vejret er ostehøvl, og jeg er godt nok bleg lige nu. Så skal jeg mødes med Sudi, og så skal vi lige til læge med hende først, fordi hun skal have taget blodprøve. Jeg ligner en, der er blevet gennemblødt i vejret, fordi jeg har vådt hår. P.T. sidder jeg og venter på Sudi med busstop i stedet. Hun er langsom med Jonna. Så har jeg sat mig ned. Altså som i, at jeg har sat mig ned på jorden og ventet. Er det mærkeligt? La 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 la. Hallo. Hello. Så kunne du have været her i dag. Yeah. Tror du, folk synes, det er mærkeligt, at man sætter sig ned egentlig? Nå, du ligner hjemløs. Det er jeg ikke. Nej, det er du nemlig ikke. I skal høre noget fucked. Der skete det i nat, at jeg vågnede og kunne ikke sove mere. Så vælger jeg at gå ud i mit skab og næsten æde en hel pose peanuts. Altså sådan halvt i søvne. Jeg kan knap nok huske, at jeg har gjort det. Jeg vågnede bare med en helvedes masse peanuts i min seng. Og så lå posen ved siden af. Så hvad fuck er det? Har du faldet i søvn med hånden nede i posen? Ja, og det ved man. Jeg sidder pt. I bussen på vej til læge. Ja. Jeg sagde godt, du skulle til læge, men det er fordi, hun skal have tjekket sine knogler i en blodprøve. Hun har kæbeproblemer. Ja. Hvorfor skal det være sådan en prutvær? Men planen er i hvert fald, at nu skal vi til læge, så skal vi på LCF. Vi skal have morgenmad, så må vi få pasta eller pizza til morgenmad. Juhu, hvem vil ikke have? Så har du fået taget blodprøve. Gjorde det ondt? Mm. Det var ikke så slemt til dig. Han var god til det. Ja, han var sød og musset. Mm. Han er lidt pæn også. Ja, nu skal vi med bus til Lystrup. Til vores gode gamle hjemby. Nu er vi stået af bussen. Vi skal til at hæve penge, fordi på LCF, der kan de ikke tage vores kort. De tager kun et andet kort, og vi har altså Sudi og Visa, jeg har Mastercard, og det tager de ikke, så det er rimelig sur røv. Så nu skal vi hæve nogle manetes i en lille bank. Vi sidder og venter på vores mad, og vi er ved at knække os af sult, faktisk. Jeg føler, at de er glade for at se os, fordi vi var her søst hver dag, da vi boede i Lystrup. Hvor dejligt at se. Ja. Vi er så sjældent nu, og vi var her every day engang. De er så søde hernede. Vi har i hvert fald fået vores drikkevarer nu, og jeg tør at sige, at det her det er den bedste hindbærbrus, der findes på jorden. Jeg har bestilt en pastaret med kylling. Hvad har du bestilt? En pizza med pomfritter og pepperoni. Og det er frokosttilbud, så det koster kun 50 lire. Juhu. Og det er så lækkert, og det var så lækkert. Jeg hedder Violetta. Hej, Musse! Hej, Flakken! Hej, Musse. Hej, Minimo. Ja, hold lige. Malum. Sweet. Thank you. Velkommen. Når jeg sidder og redigerer i aften, ikke også, så vil jeg have det her i mit mundtøj. Ej, der sidder en kat. Hej, en mis. Hej, du er altid status er, at jeg aldrig skal være YouTuber, for jeg kan ikke finde ud af at tænde et kamera. Hallo, Lyx. Hvordan gør man det her? Jeg har været tidligere YouTuber, hvis I ikke vidste det. Jeg tror, der ligger ind for Tis. Hun er tilbage om kvarter, fordi så skulle hun lige skide ud. Det gør hun altid, når vi fik. Lille fun fact om hende. Altså, hun sidder nogle gange kraftet med 5 minutter. Ja, så kommer hun tilbage, at hun lige skide. Men så fosser der bagud. Hvis det her vælter, så er jeg fattig. Nej! Nej, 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 nej! Ej, det er fordi, jeg skulle pille det fucking kamera. Ej, hvor du smasker. Så dum hæb. Nej, der er aske min cola. Skal du dyppe en finger? Ej! Kom nu tilbage, tutter. Se, du der sagde. Hej, min skat! Det er min nye ven her. Kommer hun endelig efter 5 minutter. Du er en hurtig lort. Bæ. Nu bæ. Var det en god bæ? Ja. Se, du der sagde. Var det en bæ? Ja, jeg skulle lige skide lidt. Man ved, den hedder Mina. At løfte den, som var det en baby. Kan vi så Mina? Mina! Ja, tak. Mina! Åh, oh, lille mus. Det er ikke en mus, det er ikke en mus. Altså bare tæt den. Det kan være, den vil have pepperoni. Klokken er 13:45, og vi er på vej hjem igen. Mina? Mina? Vi sidder i bussen. Jeg er
kommet hjem nu. Jeg er så træt. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg er så træt, for jeg har sovet 7 timer i nat. Det er da meget normalt. Men jeg har i hvert fald tænkt mig lige at lægge mig ind i min seng og sådan lige blunde lidt og hygge lidt og se noget, et eller andet hyggeshow. Wow, jeg er egentlig også tørstig. Ej, er det her mit? Det er et sekund faktisk, siden jeg stoppede sidste klip. Så ringede Martin, min gode ven. Han kommer om, han skulle lige bade, og så ville han cykle, så han kommer nok om måske en halv time eller sådan noget. Og så drikker vi lige kaffe, og så hygger vi. Jeg vil lige lægge mig ind i en halv time og lukke mit ene øje og have en fest og drikke en bajer. Jeg nåede cirka at ligge i et kvarter, så ringede han og sagde, at han var på cyklen. Så vil jeg lave noget kaffe. Mens jeg lige venter på Martin, så tænker jeg lige, at jeg kan svare på nogle efterspørgseler fra jer. Der var mange i går på mit Insta pick out og spurgte, hvor den her vest er fra. Den er fra Naked. Jeg skal huske at sige sponsoreret, fordi at den er sponsoreret. Jeg lagde et billede, hvor man kunne se den her blå ring. Den er fra Eshui. Jeg skal nok lige linke deres Instagram nede i bio. Der skal jeg også lige sige sponsoreret eller reklame, eller hvad filen er, man siger. Også nogen, der har spurgt på den her taske. Den er fra Reebok. Den kan man købe. Jeg købte den i Reset Store. Der er rigtig mange, der spørger, hvordan man laver min iskaffe, når jeg laver den i sådan dagligt i mine vlogs. Og jeg vil sige, at hele opskriften viser jeg i den vlog, der hedder Laller rundt i Astrids lejlighed og besøger Matti. Der sådan siger jeg trin for trin, hvad jeg gør. Tjek det ud. Nu kommer Martin, så nu er jeg gået til ham. Der kommer sgu da en cykelmyg. Hold da op nogle tracks. Hello. Når vi sidder lige og får en lille kop kaffe. Så det er status på live. Er det rigtigt, at du hedder Bo Evers? Ja. Er det rigtigt? Ja. Ej, fuck et fedt navn. Ej, Søren Bo. Søren Bo Evers. Evers. Fedt. Hvordan går det med benet? Det går faktisk. Status er okay. Godt. Såret begyndte at falde lidt af, sådan. Ej, ja, det er ikke så slemt mere. Det er lidt sort. Det gør lidt, ondt, for det hænger fast i alt i PT. Jeg går normalt næsten. Hå, hallo? Vi har lige Martins ven her også. Juhu, hvad hedder du? Nikolaj. Og det var Nikolaj. Hello. Hello. Skal du have et hold? Ja. Marie skal på Scanner Festival, og hvis nogen af jer skal, så får I lige et hårde. Kros til, når man skal spille fire pong. Servietter til hovedet. Grøn lampe. En krans. Bordtennisbolde. Gudder, som må gå i stykker. Håndsprit. Bukost, som ikke behøver at være på køl, og der er mange forskellige. Så det er pisse lækkert til morgenmad. En creme til hovedet, som koster 12 kroner. En team servietter. Hold da op, der er mørkt herinde, sgu da egentlig. Nu vil jeg lige lægge mig ned, fordi jeg nåede jo næsten ikke at lægge mig ned før. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal senere. Måske jeg finder på noget, måske jeg bare trænger til at være herhjemme. Men det gider jeg ikke rigtigt. PT ligger jeg i min seng. Der er ikke sket så meget der. Jeg sidder og kigger på min DM, som jeg får vanvittigt mange af for tiden. Og det er så cute. Jeg bliver seriøst så pisseglad over det. Så fik jeg den her i dag, fordi der jo ikke kom vlog ud i går. Så der er en, der skriver, kommer der ikke vlog ud i dag? Og det er så fedt, at de efterspørger de dage, der ikke kommer vlog ud. Manglede seriøst bare min daglige dosis af Natasha. Hahaha. Så sæt! Jeg bliver så rørt, faktisk. For jeg elsker at læse jeres beskeder, og det kan jeg også se, hvis man følger mig på Insta, at jeg lægger rigtig mange af dem på story for at vise, hvor taknemmelig jeg er-agtigt. I vloggen, der kom ud i forgårs, lavede jeg den der med at tage et screenshot og lægge på story, og så reposte jeg bla bla bla. Så vi laver den lige igen, og så tager jeg et screenshot nu. Så læg det på story og tag mig, og så reposter jeg måske din. Jeg er den eneste, der godt kan lide ferskner på dåse, for det kunne jeg så godt spise nu. Ej, eller jordbær med fløde. Jeg er ved at tisse i mine bukser nu. Hej! Mums mad her, jeg lige har fået af Sof og veninde. Musedrinken nu. Okay, det der så skete, imens jeg har været væk, det er, at jeg har skrevet ud på Insta, at jeg keder mig fucking meget. Og så fik jeg en masse beskeder fra folk, der var sådan, jeg vil gerne hygge. Og så var der en, der skrev, og så tænkte jeg, det kunne faktisk være pisse hyggeligt. Så der kommer en følger inden længe. Det er røvhyggeligt. Og så tænkte jeg lige nu her at gå i Netto, inden hun kommer, så jeg har noget at byde på, for jeg har hverken mere kaffe, så jeg kan ikke lave iskaffe, jeg har ikke noget sodavand, jeg har ikke noget som helst. Juhu, men det er det, glæder mig til, det bliver røvhygge. Jeg er på vej i Netto nu. Jeg synes, det er røvpinligt at invitere folk hjem, og så har man nul. Jeg har mit indkøbsnet med. Hyg. Jeg har fået købt noget i Netto nu. Jeg har købt Pepsi Max, kaffe, mælk til min roomie, aka Sofie, og chips og skraldeposer, for det manglede vi. Nu er Sof og hendes veninde lige kommet hjem. Og jeg vil lige sige, at da jeg søgte en at være sammen med, så var de altså ikke hjemme. Bare lige sådan, at de ikke tror, at jeg ikke gider at være sammen med dem. Jeg troede først, de kom sent hjem.
Ja, det, der lige er sket, er, at Julie hedder hun. Hun var lige kommet. Hun holder i 5 minutter, og så kommer der en p-vagt, og man må altså kolde her i lang tid. Så nu har Sofie kørt med hende over et sted bagved, hvor det er gratis. God start på livet. Ja, det var ret pinligt. Jeg kommer lidt tær over det. Udover det er hun meget sød, ikke? Meget sød. Her har vi Julie. Hygge. Nej, prøv lige at sutte på den. Ja. Jeg er ikke selv gjort det. Næsten gag i gagsen. Ja, prøv at se, om du kan lukke om. Ja. Det her selskab udvider sig lidt, synes jeg. Det er så hygge. Altså, ja, må man egentlig have lov at hygge sig? Hurtige hænder. Sutti kommer om 1 sekund, og det var 1 sekund. Jeg vil gerne sige, at Julie og Sofie og alle andre har 60 fælles venner, undtagen mig. Jeg kender ikke nogen. Har du taget mine chips? Vil du have lidt af dem? Ja, det vil jeg meget gerne. Ja, jeg var... Det vil jeg nemlig rigtig gerne. Hej, Mina. Hej, Musse. Dodde. Så lykke med fest. Tak. Hvor gammel bliver du? 24. Yeah. Hvad er din bedstemor? Jobby. Hvad er din hobby? 24. Hvor shopper du mest? Hjemme. Hvilken farve er bedst? Lilla. Kan du godt lide laksesko? Hvad går du til? Sport. Hvem kan du bedst lide? Min mor. Hvem boller du med? Hvad kan du bedst lide oven på toast? En ost. Hvem er din far? Min gære. Hygger vi? Ja. Hygger vi? Hygger vi? Nej. Kan du lide at være her? Ja. Nå, venner, lige nu er klokken faktisk blevet 12. Jeg har lige prikket en bums. Jeg vil egentlig bare afslutte vloggen nu, fordi der skal ikke ske mere i dag. Jeg skal redigere den her vlog nu. Det har været så hyggeligt. Og Julie, hende der var her, hun var så søde. Måske jeg lige skal følge hende på Instagramen. Det vil jeg faktisk lige gøre. Hvor er hun henne? Der var hun. Jeg synes, det er mega hyggeligt sådan at møde dem, der følger med. Og ja, det vil jeg bare gerne gøre. Men i hvert fald, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Og husk at give videoen et like, hvis I synes, det har været hyggeligt. Og så ses vi bare igen i min næste video. Hej hej!